Skrivedysten er et sammenkog af vores mange erfaringer som skrivelærer. Det kan bruges på forskellige måder. Man kan bruge det intensivt i kort forløb, en uge i folkeskolen, eller man kan også sprede det ud over dansktimerne i løbet af året. Eleverne vil via de tekster, de producerer, få et begrebsapparat. De vil vide, hvad man snakker om, når man siger plot, fortællesynsvinkel, show, don't tell.